nye junikører, Malte, du skal køre i Brasilien. Dit første debutløb her i klubben. Hvordan kommer det til at gå? Du vinder, siger du. Du kørte galt sidste løb under træning. Kører du galt i dag? Okay. Jamen, held og lykke med det. Mads, det er dit debutløb her i turneringen, her i vores klub. Du skal køre i Brasilien. Malte, han er en stærk konkurrent. Morten har ikke kørt imod før. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Ja, jeg tror, jeg kommer på en anden plads. Malte, han er ret skarp. Okay, men du slår Morten? Fremragende. Det vil vi glæde os til at se. Morten, tilbage i klubben. Klar til at køre løb mod to af vores nye juniorer. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Okay, lyder godt. Brasilien er en svær bane. Vi har før set dig køre aggressivt og voldsomt. Skal de nye kører frygte noget fra dig? Jeg kan godt være, at de skal det, men jeg skal også selv passe på. Okay, det er i orden. Held og lykke. Thank you.
Hej Malte. Det er første rigtige løb, du har kørt herude. Og du får en faktisk en sejr i Brasilien. I et løb, hvor du kører mod Mads og en af vores lidt mere erfarne Morten. Det er flot kørt. Vi er rigtig stolte af det, du har lavet. Tror du, at du kommer op og konkurrerer i vores mesterskab næste år? Top 6? Det vil vi se frem til at se. Hvem kunne du godt tænke dig at køre for? Nej. Jeg tænker lidt Ferrari. Ferrari, det er godt. Det ser vi, om der bliver en åbning til. Ja. Så har vi en præmie til dig. Stort tillykke med alt det.